prøve en gang at se det her maleri. Asger Jorn, han maler det i 1951. Og der er virkelig, virkelig mange ting på spil her. Både i Asger Jorns eget liv, kan man sige, men også i verden. Og Asger Jorn, han kan faktisk godt nogle gange, hvad skal man sige, forholde sig til både det helt nære, det meget personlige og nærmest private, men også være på samme tid i de store fælles fortællinger. I 1951 bryder den kolde krig ud. Det er ikke kun nogle idealistiske kunstnere, som føler, at hvad skal man sige, grunden bliver trukket væk under fødderne på dem. Det er rigtig mange mennesker. Hvordan kunne det ske så få år efter 2. verdenskrigs afslutning, så begynder verden igen at trække sammen og blive særdeles aggressiv. Og i Jorns private liv, der står det rigtig skidt til. Asger Jorn er syg. Han er så syg, så han kæmper for sit liv simpelthen. Han er 57 år. Han har levet under fattigdomsgrænsen i en årrække, og det er ikke for at forherlige ham på det grundlag, men det var simpelthen sådan forholdene var. Altså, der var ikke ret mange, der købte hans kunstværker. Der er kommet familie til. Det handler ikke kun om ham selv. Og så trækker tingene virkelig, virkelig sammen. Så man kan sige, at der er ikke nogen tvivl om, at på det her tidspunkt, der render Asger Jorn ind i et virkelig stort fysisk sammenbrud. Hans krop kan simpelthen ikke mere. Han er underernæret. Han har sygdommen skørbu. Han har sår på store dele af kroppen, fordi kroppen skriger på alt muligt. Den mangler, har manglet gennem lang tid. Og så bliver han i den her svage tilstand smittet med lungetuberkulose. Og han smitter et af hans børn, en dreng på ikke engang 2. Problemerne står sådan set på mange måder i kø. Men Asger Jorn, han er jo ikke bange for at bruge sig selv til, hvad skal man sige, at gå ind i noget, som vi kan spejle os i og gå i dialog med os selv og hinanden om. Den side af livet, som måske ikke er den allernemmeste, der hvor det gør ondt, der hvor man er trængt, der hvor man er ensom, der hvor man bærer sorg og er virkelig presset. Så det er nok der, vi er. Maleriet hedder Såret Vilddyr. Er det en form for selvportræt? Ja, det er det helt sikkert. Det er det også, i hvert fald. Men det, der er rasende interessant, det er jo, at mennesket altid er i centrum for alt det, Asger Jorn arbejder med som kunstner. Så det handler jo ikke kun om ham. Det handler jo om os alle sammen. Jeg havde en børnehaveklasse med en dag her i huset. Vi skulle se på nogle kunstværker. Det var aftalt på forhånd med en lærer. Vi skulle slet ikke se på det her. Vi går igennem rummet. Jeg går forrest, læreren går bagerst, og så er alle børnene imellem. Og lige pludselig er jeg passeret gennem en døråbning og tænker, hallo, hvor bliver de af? Og vender mig rundt, og så er der en dreng, der står foran det her maleri. Åben mund, der kommer ikke en lyd, men han er i den grad i dialog med værket. De andre har stillet sig op omkring ham. Så stærk var dialogen åbenbart, at den trak dem med, kan man sige. Og så vender drengen hovedet mod mig, som jo bakker tilbage for at få dem med. Og så siger han bare, jeg ved godt, hvordan man har det, når man har det sådan der. Så enkelt er det. Vi kender det godt. Vi kan spejle os i det og møde aspekter af vores eget liv. Og for Jorn var det faktisk en større fortælling. Han skriver en bog om det, han skriver en masse artikler om problemet i, at æstetik ikke udelukkende er læren om det smukke, det skønne. Nej, så mangler man jo det, der er den anden side af menneskelivet. Nemlig det grimme. Asger Jorn prøver at arbejde i nogle tankesystemer, nogle filosofiske systemer om i vel, som kan rumme det hele. For ham er det menneske, der er i centrum. Og han er altså ikke bange for at lægge det her ud, så vi kan gå i dialog med os selv og hinanden om det. Og jeg synes, tænk over det, er der ikke en befrielse i at møde det her? En lettelse over, at måske er man ikke så alene, som det nogle gange kan føles, når tingene trækker sammen omkring en. Billedet hedder Såret Vilddyr, og hvad er det for et vilddyr, og hvor er det henne? Det er et abstrakt billede, selvom det er meget figurativt, så der er jo ikke et facit, kan man sige. Mennesket er i centrum for alt, hvad Asger Jorn laver, så der er altid nogen i hans værker. Og ofte så vil det jo være flere end en, fordi det er det, der er interessant for Asger Jorn. Det er det, der sker mellem nogen. Så har vi på en eller anden måde et vilddyr her, og noget, der måske kan være mellemrum mellem to. Er der en lille figur,
som rækker hånden hjælpende frem, eller som måske stopper sygdom ind i gabet af den store. Klare svar findes jo ikke, kan man sige. Det er et abstrakt billede, så man kan danne sin egen fortælling. Men kom og giv dit besøg med, når du kommer forbi næste gang.